Hej alle sammen. I dag har vi fået en masse Pokémon-kort hjem fra Facebook-aktioner. Og så har vi åbnet en Celebration af Lance Charizard Park. Og så skal vi se, hvad kort jeg har fået. Det første, jeg har fået, det åbner jeg ud nu. Og ja, og velkommen til Sjælde alle sammen. Hello guys. Nu optager vi engelsk, nu tager vi det mest, så nu må vi se. Første pakke er åbnet, se hvad jeg har købt her. Jeg lægger lige herned. Så er godt fra Facebook. Her har jeg fået hvad? En par rene papirer. Mere papirer. Og kort. Skal vi zoome lidt ordentligt ind. Der. Der er lyset nok ikke så godt. Men vi kan se en Gengar her. Og en Taurus. Darkrai. Og en Urshifu. Endnu en Urshifu by Dark. Wave. Jeg er ikke så god til navnet nu, guys. Sådan er det. Like a rock. Det var det, jeg fik i den der. Lad os se, hvad for. Jeg har så købt en Reserum. Flot kort, synes jeg. Den manglede jeg samlingen, så den købte jeg lige. Og centrering også flot. Så er det. Og så endnu en Professor Oak. Da jeg købte den, der bare købte en masse. Uden at tænke over, at det er nogen, jeg mangler eller ej. Det er, jeg byder bare ind i aktionen. Endnu en Pikachu. First day. Den har jeg nok givet måske 90-100 kroner for. I Facebook. Men jeg kan godt lide det kort her, så er det fint. En af mine yndlings Pokémon. Pidgeotto. Pidgeotto. Og så en Charizard. Den tror jeg, jeg har også købt den i Japans udgave, hvor det er blevet graded. Så nu må vi se. Den der Charizard, den er nok fra en tin box. Så bare normal glimmerkort, tror jeg. Charmander. Hvis bare nogle ekstra kort, jeg har fået med. Så jeg har uden at lægge mærke til det. Jeg kan ikke huske det nu. Og så en flot Zapdos. Jeg elsker Zapdos, så det er fint. Dejligt kort. Det er mit første. Det går lige til side. Så tager vi næste kasse. Det er en stor kasse her. Vi lægger lidt her til side. Så tager vi en stor kasse den her. Se den, jeg har fået fra den. Hvorfor er den så stor, tænker jeg. Den vejer ikke så meget. Den spor, det er den. Den må jeg give den. Den virker noget tom. Men jeg kan godt lide Pokémon for tiden, så jeg køber en masse Pokémoner. Jeg har kun lide Pokémon længe, men det er ikke noget, jeg har råd til. Men nu har vi, synes jeg, vi har bedre råd. Okay. Se hvad jeg har købt her. Det er det her tænding. Det er det her, der var så dyrt. Nu skal jeg bare se, guys. Det har jeg givet rigtig mange penge for. Fra en god i Facebook. Og han har lært mig meget om Pokémon, så jeg har stoppet det. Han er Pokémon længe. Og så er jeg begyndt at købe ham. Jeg tror, jeg kan hende ikke særlig mange penge med dem her. Men mine børn spiller TCG online, så... Ja, det er tyk. Så som vi ser her, der er masser af pakket godt ind. Hvis jeg vil købe nogle lommer her. Skal vi lige åbne den først? Så den her, der er pakket godt ind.
Det her er guld. Det er guld for mig, det her. Ja. Great kort, jeg har købt i Facebook. Så nu må vi se. Hvordan pakker jeg nu ind? Oh my god, han pakker godt ind. Nice. Men jeg er jo great kort, så det skal jeg pakke godt ind. Skal jeg se, skal lige åbne det. Det er PSG graded. Og han pakker 2 i 1. Det var derfor, han havde 2 i 1. Det er PSG. Den første PSG graded, som vi kan se her, det er den her. Tag Team. Articuno, Moltres og Zapdos. Og den har vist fået en 9,5. Se, hvad det er, så er en selvfølgelig 9, Corner 10, Edge 10, Surface 9, Sentry 9. Så den er ikke perfekt, men næsten, når det får 2019. Sun and Moon promo. PSG 9. Den har jeg givet okay penge for, og det er rigtig flot. PSG laver så deres QR-koder senere hen til blockchain, hvor det kan blockchainiseres. Om det er godt, det ved jeg ikke endnu, men det glæder mig til. Det er den første, det er den næste. Det var da damn pakket ind i den her folie her, det er træls, synes jeg. Jeg spiller vist godt, men det er jo træls at åbne. Og hvad er det, åbner lige? Og så den næste, det er den Georgian, som vi snakkede om. Bare japansk udgave. Også en PSG. Og vi kan se her, 9,5 igen. 9 i centering, og så 10 i corner, 9,5 i edge og 10 i surface. Så det er en flot japansk kort. Og jeg køber japansk kort nu, fordi der er nogen, der siger, at de printer ikke nær så meget som engelsk kort. Så japansk kort samler jeg på. Så har jeg fået pakket helt ud, guys. Så det første, vi skal se igen, det er så en grading fra CGC Universe Card fra 2017 Holo Ho-Ho. Og jeg kan ikke se, hvordan den blev graded. Kan man det? Kan man ikke, for det er logo. Det er nok fordi det er en ældre grading. Det nye CGC, de er graded, hvor der er tal nummer af. Men dem her, den her, den har ikke noget. Men det er mint. Utrolig flot kort. Shiny ho-ho. Det var den. Der har vi en mere. Nej, der er vi tre mere endnu. Fire mere endnu. Så skal vi tage den her Charizard. Fra PSG. Af PGS. Flot. Jeg elsker Charizard kort. Og den er for 9. 9 i centering, og så 9 i corner. 9,5 i edge, og surface 9. Så. Flot Charizard. Og så ikke mindst har vi endnu en Charizard. Også i 9. Det er så japansk kort denne gang. Flot Tag Team Charizard. Den er også for 9. 9,5 i centering, 10 i corner, og så 10 i edge, og så 8 i surface. Så den burde få 9,5, men den fik det åbenbart kun i 9 fra 2019. PSG japansk kort. Flot kort.
har vi endnu en Charizard, guys. Og den her, den er flot. Også graded fra PGS. Og de er en, den er kun fået 8. 8,5 i centering, 10 i corner, 9,5 i edge og 9,5 i surface. Så hvis meget flot kort fra 2022. Og ikke mindst alle sammen, der er den dyreste af hvad jeg har købt. Alene den her har kostet mig lige så meget næsten som alle de andre. PSA graded Charizard japansk kort. Og fra 2020. Jeg ved ikke, hvordan den er graded. Jeg ved, hvor den er en 10. Kan jeg se det? Så PSA 10. Det er ikke perfect. Det er mint condition. Så jeg ved ikke, om det er godt. Men den her, den kostede lige så meget som alle de andre. Næsten. Så ved I det. Det bliver min mest værdifulde kort. Af dem, der er graded i hvert fald. Nå, nok med det. Skal vi lige åbne en pakke. Lige lægge den til side. Great kort til side. Så lad os åbne den her. Det er jo nok det, alle vil komme og kigge efter. Se om jeg åbner kort. Og jeg er så rigtig åbent det her pakke. Det er utroligt. Når jeg åbner det her pakke, får jeg ingenting. Simpelthen ingenting. Ingen GX eller IX eller VX, hvad nu det hedder. For en crap. Og sådan er det nogle gange. Det skal nok komme, tror jeg. Hvis jeg bliver ved, så skal det nok komme. Jeg kan ikke give op. Ja, det vil sige, at den her Charles of Lance, der har fået en pakke, to pakke af Celebration, så en, to. Nej, jeg har fået 4 pakker Celebration. Og så en Battle Steals. Og War Shield Darkness Apples. Så den skal lige åbne. Og så den her fede Lance kort. Flot. Flot kort. Sådan der. Kan jeg åbne den her? Jeg håber ikke, at den her kort den også er grim. Jeg tør ikke engang at røre ved den, vi ser. Den er noget pænere end de andre, jeg har fået. Den har ikke fået noget hjørneskade. Så den er helt klart pænere. Så vi skal lige have den i en lomme. Jeg skal lige finde min lomme. Jeg har brugt Pikachu. Oh, er det ikke glat, at jeg kan ikke engang åbne det. Det er utroligt. Jeg skal simpelthen ikke åbne det her. Jeg kan ikke få lov til at bo derinde. Skal vi have det? Første pakke. Den tager vi af det her. Hjalvetar eller anden Kegway. Garchomp og en Mew. Så det er det. Så tager vi en mere.
Jeg håber virkelig, jeg får noget spændende kort her, som jeg ikke har. Min kamera er ikke så god til fokus, den om lyset. Okay, great. Ja, Gyarados Dark, den har jeg ikke så mange tab. Og hvad får jeg så næste? En standard Pikachu. Sådan er det. Bedre end ingenting, vi fik en Gyarados. Så er jeg lige at træne kort. Når der kun er fire kort i det her trænekort, det er ved at blive kedeligt, når man får det samme. Så er det ikke nær så sjovt. Kaikøren. Eller Kaikøren. Sacrum. Åh, en kort mere, jeg ikke har. Mange tak, guys. Gardevoir. Og hvad får vi her? Noget spændende? Nej, den har vi. Den her, den er lidt speciel for mig. Den får en lomme. Det er vist den første, vi har fået. Alle vores pakker. Og det her Pikachu-lomme er meget svært at åbne. Sådan der. En her takker, og det er blat, og de falder. Der har vi en mere. Ja, jeg kan godt lige give sådan en sim her til de hurtige. Værsgo, den får I. En Javatar. En Pike her. Groudon. Og en træner. Professor. Det var ikke så godt, men vi fik da noget ud af det. Det er bedre end ingenting. Og så har vi to booster her. Lad os åbne den her. Jeg håber, vi virkelig får noget godt her. Vi har godt nok ikke fået noget godt fra min booster. Og så får jeg også den her med. Værsgo. Som to. Energikort. Lunaton. Kroviskro. Simipårland. Kub. Det er ikke udtalt, guys. Skymore. Skymori. Og Gotita. Gotita. Paris. Mary. Okay, det her er godt nok. Det gør mig glad at få sådan en her. Den er flot. Den kan jeg godt lide. Får vi noget spændende her? Nej. Får vi noget bras? Sådan er det. Skal vi få noget bras? Lykke må være herinde. Lykke. En, to, tre, fire. Nå, nu guys, kan vi få noget energy, double blade, cheerleading, fulby, tick pick. Jeg kan ikke sige deres navn, guys. Jeg tror bare, jeg sætter billeder, så må I se. Jeg kan ikke udtale navn. Mr. Mine, den har jeg så mange af. Hvad får jeg her? En bronzer. Nej, se, allerede her er det skidt. Jeg får ikke noget godt. Hvad får jeg? En Pokémon, jeg slet ikke kender overhovedet. Colossus. Ja, men det er da min mindste, fik vi noget nye kort, som jeg ikke har. Det er vist godt nok. Eller nej, det er vist ikke. Sådan er det. Vi kan simpelthen ikke pule noget sjældent kort.
Sjældent og svære kort, dem kan vi simpelthen ikke få. Det må jeg lige blive med åben på. Men sådan er det, og så har jeg købt en masse kort herinde, men de er bare sådan noget normalt kort. Der er ikke rigtig noget værd, så det behøver vi ikke tage billeder af. Okay? Men hvis I vil følge os og se noget mere video fra Pokémon her, fra hvor jeg åbner pakker, for jeg tror, jeg begynder at gøre meget af nu, så bare kom lige og kig og følge jer. Ja, hej.